Clint Eastwood har altså haft varierende roller igennem sin 55 år lange karriere. Men når man ser en Clint Eastwood-film, så sidder man altid lidt med følelsen af, at manden dybest set altid er den samme. At alle hans roller er variationer over den samme Ur-Clint. Og de ligger alle sammen forbavsende tæt på hinanden, hvis man systematiserer dem og går lidt metodisk til værks. Til lejligheden har vi lavet det, vi kalder en Clint-matrix. Konflikterne hos de mange forskellige knudemænd, som Clint Eastwood har spillet igennem årene, har altid drejet sig om det humanistiske kontra det fascistiske. Om selvtægt og individualisme modsat lovlydighed og fællesskab. Så for at kortlægge Ur-Clinten, så må vi prøve at placere nogle af hans vigtigste roller i denne her Clint-matrix. This rifle might make a nice souvenir. But it's inadmissible as evidence. And who says that? It's the law. Well, then the law is crazy. Dirty Harry var, som I husker, den fascistiske individualist uden tiltro til retssystemet. Derfor må han befinde sig heroppe et sted. Ned, you remember that drover I shot through the mouth and his teeth came out the back of his head? I think about him now and again. He didn't do anything to deserve to get shot. I De nådesløse gør det både ondt at dø og ondt at slå ihjel. Den angrende Clint-version er altså rykket tættere mod midten. Lidt mere sydpå også. Og derfor må han befinde sig herover. I don't want to need you. What? Because I can't have you. Da Robert Kincaid møder sit livs kærlighed, er hun allerede gift. Og han forstår ikke damens ansvarsfølelse over for familiefællesskabet. Han ligger altså nord på Y-aksen, væk fra fællesskabet. Men han er samtidig en sensitiv mand ved det, at han læser lyrik og arbejder som fotograf. Og det er jo et kunstnerisk fag, og kunstneren er per definition sensitiv. Så vi sætter ham over i retning af humanismen. I swear to God, Father, it's committing a sin by doing it. By keeping her alive, I'm killing her. You know what I mean? How do I get around that? Til sidst har vi boksetræneren Frankie Dunn fra $1 Million Baby. Filmens store tema er medlidenhedsdrab. Noget, som endnu er ret langt væk fra den kollektive lovlydighed. Men han sætter alligevel mennesket og hendes ønsker og rettigheder først. Så Frankie befinder sig altså herover i første kvadrant. Alle Clintons figurer ligger således væk fra fællesskabet. For Clinterne er det vigtigere at kunne være sig selv bekendt, end at kunne opfylde de regler, som samfundet har vedtaget. Ud fra de her stikprøver fra Clintons rolleregister vil jeg mene, at man kunne tegne en figur her. Og lokalisere Ur-Clinten i det her spændingsfelt. Ja, det var i hvert fald sådan, min naturfagslærer forklarede mig det, inden jeg skød ham, den brilleæbe.